Her midt i total kaos og morgenstemme og hvad fanden ved jeg, der skal vi i gang med en glædelig nyhed. Og Bailey han er selvfølgelig med på sidelinjen, kan I høre. Først så skal I lige se det klip, som jeg gik i gang med at optage i onsdags, hvor jeg troede, at det hele det var helt fantastisk. Og så ses vi lige bagefter. Hej Himbersnitter og andet godt folk. Ja, i dag er en lidt anderledes video, end det skulle have været. Jeg er bare rimelig op at køre og lidt spændt, og det her det bliver sikkert sådan lidt rodet, men hvad hedder det? Jeg har jo fortalt om i en tidligere video, at min bestsellerbog PS trænger til flødeskum og dealer. Den har jo været udsolgt fra forlaget i lang tid. De har ikke været interesseret i at lave et nyt oplag, selvom jeg har fået så mange forespørgsler på den bog. Fordi det jo er første del i min dagbogsserie, og hvis man ikke har læst den, ja, man kan godt læse de andre, selvom man ikke har læst den første, men det er jo bare mest hyggeligt, at man har læst det hele, ikke? Så jeg bad om at få rettighederne til bogen, og det har jeg fået, og det har så været noget af et arbejde at skulle få sat denne her bog op som print on demand inde på Saxo. Men det er den løsning, jeg følte var den bedste, fordi at ellers så skulle jeg ud og investere en masse penge i at få trykt et oplag og sådan nogle ting. Og ja, hvis I følger mig, så ved I godt, at det har jeg ikke midlerne til i øjeblikket i hvert fald. Så ja, og undskyld, hvis I føler, at det hele er lidt skævt, men I bliver filmet på min dårlige tripod, og eller I bliver filmet. Jeg filmer mig selv på min dårlige tripod, fordi det er, hvad vi har arbejdet med. Og det må jeg gøre det for i dag. Nå, men med lidt hjælp fra søster og et par andre, der er det lykkedes mig at få sat denne her bog op. Og jeg modtog så i dag mit første prøvetryk, og det er her. Der var lige det med det, at toppen var lidt forkert på bogen. Der var lidt for meget memrum, fordi at man kunne ikke få den trykt i samme størrelse, som den oprindelige størrelse er og sådan nogle ting. Den ser lidt anderledes ud. Meget lidt anderledes. En lille bitte smule mindre. Lidt mere hvid. Men indholdet er det samme, og det hele er perfekt. Jeg har så hurtigt konfereret med søster og søsters kollegaer, og de har fået ordnet sådan, at memrummet er blevet fikset. Så nu ser bogen ud, som den skal, og den er parat til at ryge ud på Saxo. Og ikke særlig professionelt at sidde og begynde at tude, men det er bare sådan, hvis jeg lige hurtigt skal sige noget, så denne her bog, det er jo den første bog i mit eget navn. Jeg udgav jo en Bitterfisses bekendelser i Bethanys navn. Så det har ikke været det samme for mig. Altså, det var også en helt anden slags bog. Ikke så meget mig, selvom Bethany jo er min karakter og sådan nogle ting, så var det ikke mig. Men nå, det er lige meget, det handler det her ikke om. Så PS Trængsel til Flødeskum og Diller var den første bog, jeg fik udgivet i eget navn. Og vejen til forfatterberømmelse, som jeg har drømt om i hele mit liv på en eller anden måde, blev indfriet der, hvor jeg så mit navn på en bog. Og ude i boghandlerne på bibliotekerne, og jeg ved ikke hvad. Ydermere, så gik denne her bog så hen og blev en bestseller. Og ja, mange af jer har læst den og synes, den er sjov. Og ja, der er selvfølgelig nogen, der ikke kan relatere til den slags bøger. Altså, det er jo en dagbog. Eller at folk de ikke bryder sig om den, altså at læse den stil, men altså det er min yndlingsstil. Hver gang jeg ser selv personligt en bog, der hedder noget med dagbog og sådan noget, skal jeg straks købe den, og hvis den ikke er som en dagbog, altså så bliver jeg straks irriteret, fordi jeg elsker virkelig det format. Jeg ved ikke, om I kender, hvad hedder den, Adrian Moles dagbog eller et eller andet. Det var den første dagbog, jeg læste, den var helt fantastisk, altså, og så har jeg læst her senest en bog om en gammel sur mand på et plejehjem. Altså, nu skal det jo ikke forsvinde, det her skærmhalløj.
Så undskyld. men ja, så sådan nogle dagbøger elsker jeg, og jeg elsker som sagt selv at skrive. Jeg har lavet 4, så det giver lidt sig selv, det behøver jeg ikke at sige. Men ja, jeg ved sgu ikke. Jeg vil have jer til at være med, når jeg trykker på udgive bog. Og når jeg trykker på udgive bog, håber jeg, at jeg har ikke prøvet at gøre det før. Så skulle den gerne ligge tilgængelig inde på Saxo, så I kan gå ind og købe den. Jeg linker selvfølgelig til den nede i beskrivelsen og under videoen her. Og jeg kommer også selvfølgelig til at reklamere på det på alle mine sociale medier, fordi så mange har spurgt efter den her bog i så lang tid. Og nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvem det er, og nu håber jeg bare, at I måske vil være med til at dele denne her oplysning ud, så den når frem til de rette mennesker. Oven i købet for ligesom prikken over i'et, har jeg jo så indgået et samarbejde. Som prikken over i'et har jeg så oven i købet indgået kontrakt med Lindhardt og Ringhof Lydbøger på de her 3 basmænd, som der mangler. Der er lydbog på Flødeskum og Diller og PPS rammer i Skyr Skuffejern, som er 2'eren. Men der har ikke indtil videre været lydbog på de her 3 basmænd, og det kommer der nu via Lindhardt og Ringhof, og de skulle være ude omkring december på Mofibo og Storytel og biblioteker, og hvor man nu ellers kan høre lydbøger. Det handler om P.S. Trænger til Risalemang og Adelsdeler, og P.S. Kan mig bare bitterfisse, og min erotiske roman Lolas Lille Sorte. Så på forfatterfronten lige nu, der kører bussen. Det gør mig jo usandsynlig lykkelig. Og ja, jeg ved ikke, jeg tror ikke, der er andet at sige i dag, end at vi nu trykker på denne her udgivelsesknap, og så ser vi, om den så kommer op. Altså hvis den ikke gør, så er det sådan lidt af et abusamler eller hvad. Many unbearable hours later. Ja, så er I tilbage, og ja, I er håndholdt, så måske ryster det hele lidt. Altså ikke fordi jeg har abstinenser eller noget, men whatever, ikke? Så det der jo så skete der, det var, at der var nogle tekniske problemer, så bogen ikke kunne blive udgivet. P.S. Trænger til Flødeskum og Diller er ude nu, og I kan se her på skærmen, at I kan gå ind på Saxo og bestille den. Og til vores allesammens held, at der faktisk 10% lige nu, så I får den for 230 kroner og 66 øre. Underligt beløb, men whatever. Så ja, og hvis man er medlem af Saxo, det er der jo nogen, der er, så koster bogen faktisk kun 190 kroner. Hvad hedder det? Så det er jeg jo rigtig lykkelig for. Det er noget, jeg har ventet på. Altså, jeg har ønsket, at den her bog skulle være tilgængelig for jer i så lang tid. Og at det er sket nu, det er jeg bare super glad for. Jeg er undskyld, men Bailey, han er simpelthen, kan ikke overskue det der, vel? Det er sgu vildt, og jeg håber, at alle jer, der har spurgt i tidens løb, om den kunne købes og sådan noget, og har været ked af det, at I nu går over og køber den, for det har pokker tammer været noget af et arbejde at få den her bog ud som print on demand. Jeg er sgu stolt og glad og lidt træls over, at jeg ikke kan sådan fejre det på en eller anden måde her i lorteboligen, men som I kan se, så ligger det ikke op til noget fejring. Og vi skal ikke snakke mere om, hvordan det står til i lorteboligen lige nu, udover at I skal ikke være bekymret over noget. Det er jo fordi, jeg har valgt, at stuen simpelthen skal renoveres nu, hvor de fandt det svamp nede i hjørnet. Det er jo ikke fordi himmelen er befængt med svamp og alt muligt, så bare slap af. Jeg har simpelthen besluttet mig, at der skal en ny begyndelse til her. Men det får I en anden video, som der ikke er i dag. Lige nu, der skal vi have startet simpelthen en giveaway, fordi jeg udlodder selvfølgelig et eksemplar af P.S. Trænger til Flødeskum og Diller. Jeg har bestilt et lille oplag, som jeg kan sælge af og give ud af, når det også bliver her til jul, og vi skal have Christmas vlogs og alt det der. Så ja,
Hvis I har lyst til at vinde den længe ventede genfødsel af PS Trænger til flødeskum og diller, min første dagbog i serien, så læg en kommentar herned, subscribe på min kanal og like denne her video. Del den gerne, hvor I kan. Jeg lover, der kommer flere giveaways med denne her bog og sådan noget, fordi jeg vil jo så gerne have ud, at den er tilgængelig igen. Det er den eneste måde, jeg kan give den ny reklametid på, så det er det, I skal hjælpe mig med, og så belønner jeg jer i bøger. Så ja, smid en kommentar, hvis I vil være med. Like og subscribe. Del med venner og veninder. Tro det eller lad være, jeg har faktisk rimelig mange mandlige læsere også. Så det kan da være, at det er noget for din bror eller fætter eller din mandlige, rimelig lækre nabo, eller jeg ved det ikke. Jeg trækker en vinder, ja, lad os sige på tirsdag, fordi jeg er super bange for, at der lige pludselig ikke er adgang for mig her i Lorteboligen. Så jeg trækker det lidt ud, så lad os sige, at vi finder vinderen af bogen her på tirsdag. Så er der jo kun at sige held og lykke, og hvor er det fucking fedt, at min bog den er ude igen. Altså, ha' en skøn dag.